5, 4, 3, 2, 1. Hej, jeg hedder Jens. Jeg går til hiphop-dans 2 gange om ugen, kan jeg minde. Ellers så styrketræner jeg resten af ugen. Og når jeg er til fest, så fyrer jeg den max af. Hej, jeg hedder Josefine. I min fritid spiller jeg fodbold i Munkebohallen cirka 4 gange om ugen. Jeg er meget tit sammen med mine venner efter skole, og i weekenden er vi tit til fest, hvor vi drikker shots. Hej, jeg hedder Maria. I min fritid træner jeg henne i Munkebohallen 2-3 gange om ugen. Jeg er meget sammen med vennerne, og vi er tit til fest sammen, hvor vi altid spiller drukspil.